I 2007, det var et stort år for dig. Ja, det var det. Blev du kåret som den tredje bedst klædte mand af Euroman. Det er rigtigt. Og derfor har vi tænkt os at spørge dig, om du har tænkt dig at være med til en lille, lad os kalde det meningstilkendegivelsesleg. Meget gerne. Der hedder Trendy eller Tvivlsom. Og hukse på den anden side af publikum herovre, ja, ikke? Ja. Der har vi nogle unge mennesker, der er simpelthen bare nogle form for medicamenter, som jeg ikke aner, hvad er. Det kan jeg lige så godt sige. Vi kan lige prøve at se, man kan faktisk lidt tænke med, hvis det er Alexanders. Ja, de sidder der. Så kommer jeg også i fjernsynet. Hvis der sidder nogle forældre derhjemme og mangler nogle unge mennesker, så sidder de her. Jeg tror, vi er ude i nogle stærkt medicinerede believers, som er helt... Ja. Det skal ikke... Altså, det er fint nok. De er i det helt rette humør, hukse, til at det spille... Det tror jeg også. Spille trendy eller tvivlsom. Jeg er klar. Her kommer den første. Du er Ph.D. i internationale forhold, og så er du beskæftiget på Radio 24/7 som vært for det program, der hedder Globus Rusland. Vi lader billedet stå. Det er Frederikke Ingemann. Hun er ja, det er den nemlig. I Deadline på DR2. Hun arbejder til daglig på Radio 24/7. Her ser man et tydeligt eksempel på en radiovært. Fordi, det er bare, hun har ikke overvejet, at hun skal i tv, og hun skal tale om Rusland, og det er alvor og sådan noget. Men brillerne tager jo alt fokus. Ja, man hører jo intet af, hvad hun siger. For hun er jo en smuk kvinde, som sådan. Ja, bestemt. Ja. Så er det tvivlsomt? Nej, jeg siger tvivlsomt. Kalder det tvivlsomt. Modtaget. Ja, det må jeg sige. Her kommer den næste. Jeg kan sige, det er Jesper Randløv. Det er ikke så meget det, han siger, det handler om, men det er med hans jakke. Jesper Randløv røg forrige mandag gennem isen her på Sjælsø, da han var ude og kitesurfe på den tilfrossede sø. Hvis jeg ikke har haft sagt dem her, men så har jeg kunnet komme op. Trendy eller tvivlsom? Hold da kæft. Vi skal, ja, men det er nemlig... Ja, nu, ja, jeg vil lige så bonusinfo sige, at Jesper Randløv, han er jo kitesurfer. Ja, ja. Hvad? Der er splid i kranførgruppen. Piger, er I, hvor er I? De unge, okay, der er nogen, unge der deciderer at lave tvivlsom. Den her. Ja. Jeg vil hellere dø. Altså, endnu en tvivlsom? Ja, det ja. Så kommer den sidste. Det er lidt indviklet, det her. Så du må godt høre lidt godt, og efter alligevel er det ikke så meget af det, der bliver sagt. Det, du skal holde øje med, det er trænerne for FC Midtjyllands kvindehåndboldhold. Nu skal du se det træningstøj, de har på, når de spiller Champions League. Prøv at se her. Og kampens udvikling i dag, må du gerne sætte lidt flere ord på, at det bliver en meget tæt kamp. Det bliver en rigtig tæt kamp hele vejen igennem, og det, når man ser statistikkerne på Itaco, så er det tætte kampe, de spiller. De spiller ikke rigtig tæt i kamp på hjemmekamp på Gjøre og taber der, og så går de op til Larvik, hvor de har nogle meget, meget tætte kampe. Huxi, det er jo voksne mennesker, der klæder sig i harlekin tøj. Det er det. Men inden jeg spørger dig, om det er trendy eller tvivlsomt, så prøv at se her faktisk, fordi vi har tænkt, det her stykke tøj, det bliver vi næsten nødt til. Mine damer og herrer, lige en hånd til Snake fra redaktionen. Snake for fanden. Den er tricky, den her, fordi umiddelbart. Men det er måske også sideskilning, som er uortodox inden for håndbold. Altså, håndbold er jo en helt bestemt genre. Ja. Både inden for HTU-sandaler ja, og alt det der. Præcis. Og der, jeg tror bare, at hvis vi er inden for genren håndbold, så er det her jo hyper-trendy. Tror du det? Men også fordi, at vi skal hold måske lige sige... kan vi få en... Så ja, lige præcis. En 360'er. Lav lige en 360'er på os. Han står her. Han hedder Stefan Knudsen. Også kaldet Snake i daglig tale. Tidligere redaktionsmedlem på DR2 Udland. Han har arbejdet på Deadline, han har arbejdet på DR Nyheder. Og siden han startede med Nathold, har han været julemand, og nu altså en klædt i noget flot tøj for FC Midtjylland. Huxi, er det trendy eller jeg siger trendy. Trendy? Ja, det gør jeg.